F-665 på banen fra Bryrup til Brask Sande ind midt i Jylland. Der er cirka 5 km, og så er vi fremme ved en idyllisk lille station, der ligger inde midt i skoven. Indtil da så kan jeg stå her og nyde det her fine gamle lokomotiv her. Det skal fodres med rigtig kul, sådan nogen som man også bruger på et kraftværk. Det minder i øvrigt på slående vis om et elektricitetsværk. Man fyrer også kul ind. Her bliver det bare ikke slået i kvader. Først man fyrer kul ind, så er der noget vand, der begynder at koge. Og det vand tvinger man så igennem nogle cylindre, som så driver de store drivhjul her på lokomotivet rundt. Det var den første slags maskiner, man overhovedet havde. Det var dampmaskiner. Og nogle af de allerførste køretøjer, eller det første selvkørende køretøjer, det var lokomotiver. Nogle, der kørte på jernbaneskinner, på jernskinner. Forskellige slags horn på den her, eller fløjter på den her. Der er en, der siger sådan her. Og så er der en, der siger sådan her. Veteranbanen fra Bryrup til Bras er resterne af den gamle jernbane fra Horsens til Silkeborg. Den blev lukket i 1968, og i 1969 overtog en veteranbaneklub driften af den. De kører den, som om det stadigvæk er en rigtig professionel jernbane med billettering og uniformer til personalet og det hele. Det er sjovt med folk, der driver skinnetrafik. De går enormt meget op i køreplaner, men det er jo heller ikke så sært, fordi man kører ikke overhale. Hvis man kører for hurtigt, så støder man op i dem, der kører foran en. Kører man for langsomt, så kommer de og støder op i en. Så det gælder om at holde køreplanen altid. Det er medlemmer af klubben, som både er togfører og fyrbøder og billettører. Og de går og vedligeholder alt materiel, lokomotivet og vognen og hele banestrækningen med træer, der skal beskæres og dæmninger, der skal vedligeholdes, det går de og laver alt sammen i deres fritid. De penge, de får ind på driften, det bruger de til at købe kul for. En af de gode ting ved at have sin egen jernbaneklub, det er, at en gang imellem efter fyraften, så kan man stoppe og nyde naturen og gå ud og kigge på sin flot sort maskine. Og jeg står af her sammen med Jan, fyrbøderen, lige for at kigge lidt nærmere på rangermaskinen her. Det, de har her, det er ligesom hovednerven i det hele, ikke? Ja, det er dampmaskinen, vi har der, altså hovedcylinderen. Det er der, hvor al dampen den bliver omdannet til energi ned på hjulene. Det er altså, der kommer dampen inden fra kogeren? Den kommer op. Ja, dels kommer den inden fra kedlen af, som går, og der går det så op i domen derop, ja. Hvor vi har regulatoren. Regulatoren, det er faktisk noget, altså, man kan sammenligne det med en gaspedal i en bil, ja. Hvor vi kan lukke mere eller mindre damp ned til hovedcylinderne hernede, som så bliver aktiveret sådan, at hjulene begynder at køre rundt.
det er noget utroligt flot træ, det her. Det ser ud som om, det kan holde for evigt. Det kan det vel også nærmest? Ja, det kan det. Altså, det er jo, nu fordi den er så kraftig, det er fordi, det er en rangermaskine. Der er bygget de er jo bygget til, at virkelig skal arbejde meget. Ja. Ikke bygget til at skal køre stærk eller noget som helst. Maskinen her kan ikke køre anden omkring 60 km i timen. Den er beregnet til at skal arbejde sådan lige i en kortere periode, og så arbejde virkelig hårdt. Ja, de gamle damplokomotiver, det er jo næsten, det er sådan tre af dem her, sat i forlængelse af hinanden jo, ikke? Ja, så de store E-maskiner, det er jo nogle ordentlige basser. Ja. At komme ud og køre med. Altså. Det her, det er jo en lille killing ved siden af. Ja. Bryrup til Vrads bliver kaldt Danmarks smukkeste jernbane. Den løber gennem et vidunderligt fredet landskab med søer og skove. Når man stiger op i damptoget, fornemmer man noget af forgangne tiders fryd over at komme ud og køre med tog. Ikke bare for at komme fra et sted til et andet, men for at nyde selve køreturen. Og det fantastiske i, at det var muligt at få vognene til at køre uden heste foran. Den lille seje F-maskine puster en masse røg ud, og hyler gjallende med sin fløjte. Men sjovt nok virker det slet ikke som forurening, men snarere hyggeligt og stemningsfuldt.